Og når vi nu har fat i ting, vi ikke kan bruge til noget som helst, eller ting, vi ikke kan bruge til noget som helst, så lad os bare lige tage Se og Hør. Jeg er så træt af at læse om de der reality-deltagere, de der tomme floskler, de der tomme hylstre af mennesker, som der stiller sig frem. Johnny for Big Brother. Ja til He6. Nej, men der skal du næsten have et svømmeklap. Det kan jeg da godt se, altså. Hvor er det dog et fantastisk menneske. Må jeg ikke trykke din hånd? Måske kan jeg slet ikke få luft. Jeg ved det kraft. Jo, det kunne jeg. Det var kraftedeme der heldig. Ellers så var jeg sgu da død af benovelse, mand. Hvor er det en skam, jeg ikke har en hammer og noget messing. Så har jeg slået dig en trompet. Så har du fået en fanfare herfra ind i helvede, mand. Jeg er da ligeglad. Marika fra Robinson. Ja til hygge. Nå, okay. Modsat falder os andre, der jo er til uhygge, ikke? Sådan fungerer vi jo, når vi har familiefester. Så river hovedet og oldemor og skider han direkte ned i halsen. Tager en kagegaffel i røven og ridser alle bilerne på vej ud af indkørslen. Det er jo sådan, vi fungerer. Hvor er det dog heldigt, vi har dig, for du er så spændende så.